så klarar att börja efter sättna parsta av sen här. Chansen är tjogen här i Bilhusen och börjar vi att ta mot spårningen och det var en spårning i rivet. Jeg vil lige tage et lille udpluk fra det galleri, I havde der. Med for eksempel Gitta Nørby, som jo har læst en masse utallige manuskripter i et langt liv. Hvordan har hun klaret sig? Ja, det er faktisk meget skægt lige med hende, fordi for et par år siden så lavede vi på Ordblindinstituttet en film om det der at være ordblind. Vi havde fået en masse penge fra tipsmidlerne, som vi kunne bruge til det, så kom en rigtig flot film ud af det, og vi havde så mange penge, så vi kunne hyre Gitta Nørby til at være medvirkende. Og der viser hun, hvordan hun klarer at læse op. For det første læser hun jo teksten utrolig mange gange, før hun læser den op. Og så havde hun opfundet et markeringssystem med forskellige farver og forskellige figurer, altså helt privat system, som ingen andre havde set nogensinde før, og ingen andre bruger, men hendes helt eget, som hun markerer i teksten, når der er noget, som er svært. Skriver også nogle små tegn, som bestyrer bestemte lyde og sådan noget. Så hun har opfundet sit eget system, og hun er jo kvik. Er der andre spørgsmål? Er der spørgsmål i gang? Jeg kan så se, at vi måtte engler, vi kommer til at tage hjemsinterspillation like. Det var et forfærdeligt scenarie, der man sætter sig at læse op, og så det rundt om bordet. Og så før turen kom de ind også. Det var forfærdeligt. Det var ukendte tekster, og så sitter man til alle jeg så begava i sjånleggerne rundt om ja, og så skulle du sitte og hakka de i nogle årene. Det var Rasmus ikke nok verdt. Og så etter vi opp Nordblind, da vi var utsett for en oppgave til dømes at lese harst, puff, så får sjålsvirkjalt. Så det som jeg ofte har sagt, jeg kan enda tage det, hvis alt det som jeg stand til å si her, har vi ikke så store opplæggene vi, men hvis jeg skulle skrive at oppa her, vetsjum, så er det akkurat som pakka sammen for heim. Så har vi det. Det er kanskje flere mer. Det forstod du, ikke? Det meste? Ja. Men Karlo, der var ikke flere spørgsmål, du får mikrofonen igen, vær så god. Og nu du taler færøsk til mig, så kan jeg lige fortælle en lille historie fra mit eget liv. Fordi min mor var færing, hun er død nu. Hun er født og opvokset i Sumba på Suderø. Og da vi børn var små, vi var 5 børn i huset, og hun flyttede til Danmark før krigen og blev gift og fik børn. Men som lille, det eneste jeg husker, det var jo, når telefonen ringede, og færinger kan godt lide at tale i telefon, havde jeg indtryk af. Og hendes familie ringede fra Færøerne, selvom det var dyrt og så videre. Og så snakkede hun færøsk, men det var det eneste tidspunkt, jeg hørte hende tale færøsk. Det var der i telefonen. Og så selvfølgelig også, når der kom nogen på besøg. Men man rejste jo ikke så meget dengang der. Og det var fuldstændig sort for mig. Og jeg tænkte, er det et sprog? Hvor har hun det fra? Og jeg tænkte, jeg kan huske som ganske lille, jeg sad og tænkte, jamen den i den anden ende af telefonen må jo forstå, hvad hun siger. Men hun talte aldrig færøsk til os, jeg ved ikke hvorfor. Ingen gang for sjov, der talte hun kun dansk. Så der opdagede jeg også lidt om, hvad det vil sige at have et sprogligt handicap. Det var altså mig, der havde det. Lige den der sammenhæng. Ja. Nu har vi et billede af en pige, der hedder Nicoline her på skærmen. Nicoline har været elev på Ordblindinstituttet, og hun er faktisk 3. generation af familie af ordblinde, som alle sammen har klaret sig rigtig godt. Det er nogle kvikke og ihærdige mennesker, men de er alle sammen ordblinde. Det er sådan for at stille lidt op, hvad er det, der påvirker Nicolines udvikling med hensyn til læsning og skrivning? Jamen, der er jo hendes arv, som står deroppe. Og hun er genetisk disponeret for at være ordblind, for det er enormt mange i hendes familie. Men det har også noget at gøre med, hvordan har hendes tidlige stimulering været, hvordan har man påvirket hendes sprogligt, hvordan har man opdraget hende med det. Og det er også et spørgsmål om de sproglige og kognitive, altså begavelsesmæssige forudsætninger, som er ibygget hende. Og hun var en kvik pige, så der havde hun selvfølgelig et plus. Og det er noget med opbakning for omgivelserne. Hvad siger andre om det der problem? Hjælper de hende, roser de hende, prøver de at fremme hendes udvikling, eller så står de bare og sukker over de ting, hun ikke kan? Det har også noget at gøre med Nicolines personlige egenskaber. Er hun en pige med gå på mod? Er hun ihærdig? Eller har hun nemt ved at give op? Det er selvfølgelig også nogle ting, der påvirker det. Det er jo ikke bare det der med, at man enten er disponeret eller ej. Det er også de andre ting. Og frem for alt er det selvfølgelig også, om Nicoline har fået en god undervisning, sådan at det tidligere er blevet opdaget, at hun er ordblind, og man skal undervise hende derefter. Det er bare for at sige, at der er mange faktorer, der går ind her, når man taler om ordblinde børn.
Og vi vil også sige lidt om den normale læse- og stave- og skriveudvikling, for ligesom at sige, at de ordblinde, de hopper jo fra den normale udvikling på et tidspunkt, og hvornår sker det? Og hvad er så den normale udvikling? Og den vil jeg bare beskrive i 3 hovedtrin. Og det er jo sådan, når man siger, at læseudviklingen finder sted i trin, så er det selvfølgelig noget, altså nogle trin, der overlapper, ligesom sådan på en rulletrappe. Det er ikke sådan, at man bliver stående på trin og så hopper op. Men man kan beskrive nogle trin, som er typiske i læseudviklingen. Og man skal altid tænke på, at læsning kommer aldrig af sig selv. Når børn lærer at tale fra de er små, så gør de det ved at gentage, høre ord, spørge, hvad hedder det, efterabe de vokser og sådan noget. De lærer ligesom at tale af sig selv. Man gør ikke noget særligt for det. Der er en iboende trang i børn til at lære ord og lære at læse. De fleste børn i hvert fald. Og det er noget andet med læsning. Der skal man gøre noget. Der skal voksne gøre noget for, at børn lærer at læse. Alligevel lægger man jo tit mærke til, at et barn i 2. klasse kan læse. Og man husker ikke, altså man har ikke egentlig opdaget, hvordan gik det til. Lige pludselig kan det læse. Der er nogle børn, der er utrolig hurtige ved det. Men de gennemløber også de her trin, de gør det bare lynhurtigt, fordi de har fattet systemet med det samme og har nemt ved det. Men barnets læseudvikling, det er afhængig af de sproglige forudsætninger, som vi var meget inde på, men også barnets almene viden. Jo mere man ved om verden, jo mere man ved om det, som måske står noget om i de tekster, man skal læse, jo nemmere har man jo ved at sige, der står nok det der, der står nok det der, der står nok det der. Og nogle børn er rigtig gode til at gætte tekster ud fra, at der er et billede til teksten, eller de har fået at vide, at den voksne i forvejen, nu skal du høre en historie, der handler om ditten og datten, og man skal læse det bagefter. Det er nogle børn rigtig gode til. Jo bedre almenviden børn har, jo mere fremmer det deres læse- og skriveudvikling. Og så selvfølgelig den undervisning, de får. Det første trin i læseudviklingen, det kalder man billedlæsning, i den fremstilling, jeg giver af det her. Eller symbolsk læsning, logografisk læsning. Og der er det så sådan, at hvis man i Danmark i hvert fald viser børn det der skilt, der står Netto, og der er en lille hund der, det er en skottehund, og Netto det er en forretning, hvor man kan købe varerne billigt, det er derfor det er en skottehund. Og der ligger Nettoer overalt i Danmark. Jeg har ikke set nogen på Færøerne, men jeg ved ikke, om der er nogen. Men det ligger overalt i Danmark. Alle børn, selv de allermindste, ved, at der står Netto. De kan jo ikke læse i traditionel forstand, men det er altså en slags førlæsning, det ved de. Det er den ene måde, som ganske små børn kan læse mange ting på, og på den måde kender de mange ord. De ved også, hvad der står på mælkekartonen. De kan se, om det er minimælk, eller om det er letmælk, fordi det er den slags, de skal have, men de genkender jo bare, ordet som en slags billede. Eller de genkender ordet som en form, ligesom ordet sol, som har den karakteristiske form, at der er 3 dimser, og den sidste dims, den er højere end de 2 andre. Og der er sådan en karakteristisk form på ordet, så børn kan måske tit huske ord som sol ved at se på ordets form, eller det ordets grafiske udformning. Det er trin 1 i billedlæsning, og den er vigtig, men det er jo før man begynder egentlig med bogstaver. Trin 2, det er så der, hvor bogstaver kommer ind i billedet, og barnet skal oversætte det skrevne ord til talte ord. Det skal oversætte og koble bogstaver og lyde sammen. Det skal vide, at når der står et S og et O og et L, hvad er det for lyde, det giver? S'et ser sådan ud, det siger S, O'et ser sådan ud og siger O, og L'et ser sådan ud og siger sl, og så skal man kunne sige, hvis du har S, O, L, og prøve at trække det sammen, hvad får du så der? Og det er den måde, børn så lærer at sige, de 3 der, de giver sol. Men ordblinde børn har svært ved at høre ordet sol opdelt i 3 enheder. Så derfor har vi allerede problemet der. Når børn har lært alfabetisk læsning, så kommer de hurtigt til et punkt, de fleste børn kommer hurtigt til et punkt, hvor de ikke er nødt at sidde og stave ordene, men ser dem umiddelbart. De lærer dem som ordbilleder, eller de har efterhånden læst det ord så mange gange, så de læser det lynhurtigt. Man kan ikke engang registrere, hvis man sætter ledninger i hjernen, kan man ikke engang registrere, at det sker, så hurtigt gør det. De standser kun ved ukendte ord. Så har de en angrebsteknik med stavning. De har måske lært om vokaler af læreren, om stavelser. De prøver at kigge på, hvor mange stavelser er der i det ord, hvor er vokalerne. Så prøver de at lave den der lydering med O, siger so og så videre. Og så tager de stavelse for stavelse og sætter det sammen. Det har I alle sammen set hos børn, der er begyndt at lære at læse.
Og så bliver de hurtigere og hurtigere til det. Jo mere træning, jo bedre. Og så kommer de til det punkt, det trin 3, der hedder ortografisk læsning, hvor de ligesom kan læse i større enheder. Der bliver mere flow i det. De læser meget sjældent bogstav for bogstav. Det er måske kun et ord ud af 50, hvor de standser op og siger, hvad står der? Og hvis de har en god almenviden og kan gætte, hvad der kunne stå i den der tekst, så er de også hurtige til at finde ordet ved at stave det. Og så bliver de dygtigere og dygtigere. De lærer stavelser, orddele, forstavelser og endelser og bogstavgrupper udenad. Ordblinde børn, de når ikke til det punkt af sig selv. De står fast i det der trin 2 alfabetisk læsning, fordi de stadigvæk har svært ved, hvad var det nu for et bogstav, hvad var det nu for en lyd, og hvordan sætter jeg det sammen. Og det skal man vide, og man kan sige, almindelige børn, der lærer at læse almindeligt, de når jo allerede til ortografisk læsning i slutningen af 2. klasse, og nogle af dem hurtigere. Så ordblinde børn, de står i stampe mange gange et eller andet sted i læseudviklingen mellem 1. og 2. klasse ofte. Så skal vi tale lidt om, hvordan man tester for ordblindhed, og der er 2 slags test eller prøver, man bruger. 2 forskellige typer, man bruger, når man læsetester børn. Og den ene slags kan man kalde for gruppeprøver eller screeninger, og den anden slags, det er individuelle prøver. Gruppeprøver, screeninger, det er noget, som en lærer kan gå ind i en klasse og give til alle børnene på én gang, og så skal I gøre sådan og sådan. Her er nogle billeder, og der står et ord for enden af billederne, og I skal sætte streg over det billede, der passer til ordet. Det er den almindelige læseprøve i Danmark, som stort set alle børn får. Og så kan læreren samle de læseprøver sammen, og så kan han gå igennem dem og se, nå, det ser jo fint ud, bortset fra de 2. Der er noget der er galt. De 23 andre gider ikke beskæftige sig med, det går godt, og undervisningen virker fint. De 2 der, det må vi kigge nærmere på. Jeg kan bare se, at de præsterer lavt, men jeg ved ikke hvorfor. Man kan kun få at vide hvorfor, hvis man så laver en individuel prøve af børnene. Så en læsetestning består altid af, at man screener børn som gruppe, og så går man ind og kigger på enkelte børn, der hvor man har en fornemmelse af, at der er noget galt. Det kan jo være, at barnet bare var i dårlig humør, fordi hamsteren var død i går eller sådan noget, men det kan jo også være, at der er noget galt. Jeg har et spørgsmål. Gør man så det i Danmark, at man screener børn som default? Altså, gør man det bare? Er det en kutyme, eller hvad? Ja, altså i Danmark er det jo sådan, så folkeskolen, den er jo 100% kommunal. Det er den enkelte kommune, der bestemmer, hvordan tingene skal være i skolen, bortset fra de overordnede rammer. Men næsten alle kommuner har et system med screening af børn, for eksempel i 3. klasse. Næsten alle kommuner, og måske også i 5. klasse, hvor man tager alle børnene i hele kommunen og laver den screening, så man kan se de få børn, identificere de få børn, der falder ved siden af i screeningen. Og det er jo meget vigtigt, fordi man skal koncentrere sig om noget, om det, der er vigtigt, og ikke tage sig af alle dem, hvor udviklingen bare går fint. Okay, det fører mig til det næste. Det vil sige, at hvis vi på Færøerne havde en færøsk screening, som alle kunne bare gå ind på internettet og downloade, så kunne læreren bruge det, så ville det være et fantastisk redskab til at afdække ordblindhed. Har jeg ret? Ja, det var et ledende spørgsmål. Ja, du har ikke ret. Nej, du har næsten ret. Du har ret på den måde, at ved en screening, der kan man se, hvilke børn man skal kigge nærmere på. Og så når man kigger nærmere på dem, så kan man så se, om der er nogle af de børn, der er ordblinde. For det kan jo også have været andre årsager. Jeg har ikke sovet om natten eller sådan noget. Den individuelle prøve, den ser så, hvad er årsagen til læseproblemet, og hvad skal der gøres. Og den individuelle prøve kan bruges til at lave en handleplan for barnet, hvis det for eksempel skal have specialundervisning. Det kan man ikke bruge gruppeprøver til. Ja, jeg må lige have en til. Ja, nu er det så er det mig, der stiller spørgsmål, og ikke andre. Og det er selvfølgelig fordi, at vi har snakket lidt sammen her i løbet af i dag og går. Og som jeg har forstået, så er det sådan, at det her redskab, det screeningsredskab, det ligger gratis ude på en eller anden hjemmeside i Danmark, som en og hver lærer kan gå ud, downloade og bruge i sin klasse, ud af foredraget. Er det rigtigt? Ja, det er det. Altså, i Danmark er der en institution, der hedder Dansk Videnscenter for Ordblindhed, og som er betalt af staten. Og de har til opgave for eksempel at udvikle forskellige ting, og der har man udviklet en screening for 3. klasses børn, 3. klasses start og 3. klasses slut. Og den screening, den plejer man bare at kalde DVO-screeningen,
den kan identificere børn, som man skal kigge nærmere på. Og den screening kan alle lærere tage. Og der kan man jo aftale i en kommune, og det gør man mange steder. Her bruger vi på alle skoler i 3. klasse i starten, når børnene lige er kommet i gang, der bruger vi den screening. Og man kan gå ind og se den, hvis man går ind på dvo.dk, Dansk Videnscenter for Ordblindhed.dk. Og den er gratis, for den kan jo bare downloades fra nettet. Spørgsmål, vi har et spørgsmål herovre. Ja, kan jeg lige få, vi bliver nødt til at holde den her mikrofonen. Bare en oplysning, altså vi har på Færøerne en OS-læseprøven, og den er oversat, og den blev lavet til speciallærerne her på Færøerne, men det kan bruges i alle klasser, 1., 2., 3. Det er så ikke til ordblindhed som så, men du kan videre screene. Tak, det er en meget vigtig oplysning, og der kommer en gang i diskussionen her nu. Vi skal have den næste kommentar. Altså god. Ja, men det er ikke en screening. Det er jo kun speciallæreren, der kan bruge den. Det er ikke de andre lærere, så vi mangler et redskab. Ja, vi slutter den diskussion. Vi mangler et redskab. Så vi skal skaffe et redskab. Så det må vi gå i gang med næste gang. Vær så god, Karl igen. I Danmark bliver det meget diskuteret, hvor tidligt man skal begynde at kigge på, om børn er ordblinde. Og der har været en tendens til i mange år, man siger, at de skal jo først have haft mulighed for at komme i gang. Og nogle børn er langsommere end andre til at komme i gang, og nogle især drenge er mere umodne end andre osv. Så man kan ikke se noget, før børn går i 4. og 5. klasse. Og det synes vi altså er meget forkert. Det kan man. Man kan allerede se sproglige test i førskolealderen, som jeg har været inde på, om der kunne være noget galt. Man kan tage screeninger for eksempel i kendskab til lyd og bogstav fra 0. klasse, og man kan tage individuelle prøver også fra 0. klasse. Man kan tjekke, om børnenes syn og hørelse er i orden, hvis de ser ud til at have deres sproglige problem. Så kan man selvfølgelig tjekke, at der ikke er et høreproblem eller et problem med syn, og det kan man jo også tjekke, før de kommer i skole. Og man kan også tjekke, om det sproglige problem har noget at gøre med deres kognition eller intelligens, og det kan man gøre fra de er 6 år gamle. Så den her liste, det er ligesom for at vise, jamen allerede faktisk fra barnets starter i skolen, kan man have mere eller mindre tjek på de ting, så man ved, hvilke børn man skal holde særligt, specielt øje med. Man skal ikke regne med, at der er noget, der kommer nok. Altså det er også en ting, man tit har talt om i Danmark. Der er mange, der siger, hvis et barn stadigvæk i 4. klasse ikke er kommet ordentligt i gang med læseindlæring, så har man en tendens til at sige, det kommer nok. Han er jo en glad og frisk dreng, der går til fodbold, og så videre, og så videre. Så det kommer nok. Men det gør det ikke. Der er ikke noget der kommer af sig selv. Og man skal stadigvæk huske på, som jeg sagde før, ordblinde børn er fuldstændig normale, bortset fra det med læsningen. Så man skal ikke forvente, de er underlige på andre områder. Så når der er børn, der har lige præcis det problem, så skal man nok tage sig af det. Og jeg har aldrig set, at det kommer af sig selv. Og jo senere man så starter på det, jo mere svært er det jo at indhente det, og jo større arbejde skal barnet jo gøre. Men så snart man er bekymret for en sproglig udvikling, så skal man teste den eller undersøge den. Det kan jo godt være, at der ikke er noget galt, og så er det jo fint. Men det kan også godt være, at man skal sætte noget i værk og lave noget specialundervisning, og så skal det også til. Og man kan også lave specialundervisning af småbørn. Det er jo noget talepædagoger arbejder meget med, og tage fat i børn, der ikke har den rigtige sproglige udvikling, og gøre noget der. Nu er det almindeligt i Danmark at teste børn for ordblindhed fra 3. klasse, blandt andet på grund af den screening, vi talte om før, som kan identificere den gruppe, man skal undersøge nærmere. Også fordi i 3. klasse har man valgt, fordi det er det tidspunkt, hvor næsten alle børn, alt andet lige, egentlig godt kan læse. De er ikke trænede, og de kan måske ikke læse hurtigt eller svært, men de kan læse. Så derfor er det meget passende, hvis man vil vælge noget og sige, det er i hvert fald godt at undersøge det fra starten af 3. klasse, og så når man finder noget, så skal man også tage fat. Hvis børn ikke kommer i gang samtidig med de andre børn, så kan man sige, at de kommer ind i sådan en slags negativ læsespiral. Hvis de har problemer med afkodningen, som ordblindhed jo er, så lærer de færre ord, fordi de læser færre tekster, og man lærer mange ord af tekster, når man går i skole. Når de lærer færre ord, så får de også en begrænset udvikling af deres læseforståelse. De får mindre lyst til at læse, de får ikke rigtig noget ud af det, de får mindre erfaring og øvelse, så får de flere problemer, og så er de inde i en ond spiral. Ja. Man kan også sige det der med, at, som jeg skriver til sidst der, enhver kan sådan set teste. Hvis man får en test udleveret, jeg hørte godt, hvad du sagde før, men
Hvis man får en test udleveret og læser manualen, så kan man godt sætte sig ned og teste et barn. Det er sådan set ikke svært, hvis man er lidt omhyggelig. Problemet er bare, at man ikke kan bruge det til noget. Altså enhver kan jo også tage feber på eller temperaturen på en person, men ved ikke, hvad man skal stille op, hvis den pågældende har 38,7. Så det vigtige ved testning, det er ikke selve testen. Det vigtige er, hvad kan man udlede af den, hvordan kan den tolkes, og hvad kan man bruge den til. Og det er der specialpædagogisk arbejde kommer ind i billedet. Det er det, der adskiller en almen lærer fra en specialundervisningslærer.